Action. Velkommen. Velkommen til Mokko TV. Klager, der er så mørkt og gråt, men der er lukket og slukket udenfor for varmen og for lyset. Så det er bare sådan mørkt og gråt. Det er det hele dagen fra jeg vågner til klokken 10 i aften, så det bliver mørkt. Men klokken er lidt over 5:30. Jeg er ved at lave aftensmad, så indtil jeg pøser ikke lige frem og begynder at lave en video nu. Jeg er ved at koge kæmpe portion ris. Det var godt nok meget ris. Og så har jeg ved at lune sådan en kæmpe glas her. Sådan et stort glas fra, jeg tror jeg købte lige, det er sådan noget krødret tomatsnask puré. Jeg skulle så nok lige have gemt dem i to dele, det gjorde jeg ikke. Så det bliver altså godt nok meget, men der er altså også en kæmpe portion ris. Yes, men ellers har jeg lige spillet Farming Simulator 19. 6,5 time. Hvor gamesounden er røget på de sidste 2 timer. Så det ved jeg ikke. Det sker nogle gange, jeg ved ikke hvorfor. Men jeg skal også have mig en... Det er fordi jeg sidder og åbner det der gameoverlave med Ctrl Shift. Jeg sidder og åbner det 100 gange, mens jeg så spiller, fordi jeg kan ikke se, om mikrofonen er på eller af. Det kan være, at det er noget med det, jeg gør, hvor jeg åbner så mange gange. Det er ikke meningen, at man skal åbne det der gameoverlave, når man spiller. Ikke meningen, at man skal åbne det 200 gange. Yes, men det er så fredag den 10. juli nu. Og jeg er kommet en tredjedel igennem måneden nu. Men at det her bliver ikke noget rart måned, det gør det ikke. Men jeg har fortalt det, jeg skal, og min lån og husleje og sådan ting. Det er lige det vigtigste. Yes, jeg skal faktisk spise mad om 10 minutter eller sådan nogle ting, så jeg behøver ikke lige at lave den her video her. Det gør så. Det er bare en af de videoer, der hedder, jeg bare skal igennem... juli måned. Yes. Kan I have en god fredag aften og god weekend. Jeg vil spise det der mad om lidt. Om 10 minutter. Yes, bare lave sådan en kort video her. Yes, cut.